Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi spille Five Nights at Freddy's. Det er nu det her kanalen handler om, så lad os bare hoppe ind. Jeg er nået til 3 natte, på grund af at jeg har også spillet, hvor jeg også været FNAF-fan, inden jeg startede kanalen. Og der kommer også snart en video ud med 2'eren, på grund af at jeg har kun 1'eren og 2'eren. Men jeg får måske snart 3'eren. Vi må godt blive der. Jeg plejer bare i starten, når ham der snakker, så plejer jeg bare at lade den stå og ikke kigge på kameraet, for det er bare waste. Ja. Og Chica er allerede væk, Chica Bonbon. Jeg tror lige Freddy var væk. Today we are playing Five Nights at Freddy's. Jeg kommer også til at snakke lidt engelsk og dansk i den her video. I'm gonna speak some English and some Danish in this video. Så, nu rykker, altså nu er der en, der rykker sig. Og Chica er der stadig. De kan lide. Okay. Hvor er Chica? Chica. Næsten stod der sådan. Lad være. Vi fik det fjort. Ja, Chica er der. Hej. Og der kommer også nok en video ud, hvor jeg spiller begge FNAFs. Hej Chica. Chica Bonbon. Chica var lige der. Hej Chica. Men jeg er faktisk ikke på vej ud. Kan du ikke bare gå væk? Gå nu væk! Lad være, Foxy. Måske kunne jeg overleve til nat 4, for det kunne være lidt dejligt. Den står lige foran døren. Bonnie på vej ud, det er ikke et godt træk. Bonnie står hele tiden bare ved døren. Selvfølgelig. Nej, rykker Freddy så. Freddy rykker sig. Han står derovre.
Jeg håber, Bonnie holder øje med dig. Ja. Chica Bonbon, du er... Øj, Chica Bonbon, du bliver lige der. Nu kalder vi dig Chica Bonbon. Selvfølgelig rykker du dig. Ja, Bonnie, du bliver bare der. Det er okay. Jeg føler, at jeg skulle lukke døren. Og du er der. Det er godt. Og du bliver der, Bonnie. Det er godt. God dreng. Bonnie is right there. He stays right there. Stay right there. Hello, Foxy. Vi er på 4 igen. Jeg beder for, at vi kan nå det her. Der Chica, du bliver bare der. Det er godt. Det er godt. Du bliver der. Du bliver bare der. Chica, good girl. You're staying right there. Chica, I said stay right on camera 7. What did I tell you? Bonnie's right there. Where is Bonnie? I'm so dead. Jeg er så død. Hvis vi kunne nå til 6. Please. Please. 6 AM. Så kunne jeg nå til night 4. Prøv ikke at kigge på kameraet så meget. Min power er ude. Kan jeg måske lige nå til nat 4 bare lige? Allerede? Plejer ikke. Jumpscare. Yep, game over. Jeg røg ind i der 7. En til runde. Så, endnu en runde. Så er vi i gang. Jeg ved med, det Chica, der bevæger sig lige nu. Det kan vi tjekke lige om lidt. Ja, det er Chica. Den her gang skal vi bare holde på power.
Chica er allerede der. Chica is right there. And you stay right there and then go away. Det må du meget gerne. Bare bliv der. Vi skal holde på vores power, ellers så er det sådan lidt. Det er godt, du bliver der, Chica. Nu er lige det, jeg skulle sige, at du skulle blive der. Det er godt. Det er godt, du kan lytte. Jeg sagde, bliv der, Chica. Foxy. Foxy. Jeg elsker Foxy. Det er seriøst nok den mest sejeste i FNAF 1. Udover helt klart Golden Freddy eller Springtrap. Nok Golden Freddy er bedst. Og han er den eneste, der sådan rigtig med. Springtrap er min yndlings-animatronic. Det er godt at vide, hvor Chica Bonbon var. Jeg tror på Camp 6. Jeg tror lige om lidt, så går Foxy. Okay, godt du er det, Chica. Foxy, du må meget gerne blive der. Jeg er med Foxy. Godt, Foxy er ikke væk. Det var et hurtigt move. Benny. Ja. Litterligt. Hvor er Freddy? Godt, Freddy, du er det. Ej, hvor er Bonnie nu? Bonnie, du må godt blive inde i rummet. Ups. Foxy, du bliver der. Jeg kan faktisk ikke lide det. Der må være Foxy. Chica Bonbon. Foxy. Chica er lige derude. Chica Bonbon. Hvorfor er det altid Bonnie, der skal... Bonnie.
bunny. Your little sweet bunny. You are staying right there. Ja, det kan godt være, du kigger på mig. Lige der. Lige der. Seriøst. Ja. Det er det. Jeg er helt klart død. Hej Freddy. Det er da også bare hyggeligt, når du kommer. Ja, men tak for at I så med i den her video. Vi når svært til næste nat. Men det kan være, der kommer endnu en, hvor vi prøver at komme til nat 4 i Five Nights at Freddy's 1. FNAF 1. Men nu skal vi se frem til, at der snart kommer en toer, hvor at vi spiller toeren. Så tak for at I så med i den her video. Ha' en god dag. Hej hej.